tilpas. Drobo Ampem forsøger at hække sig fast i ham. Det er altså nemmere sagt, end det er gjort. Men her gør han det altså alligevel godt, Esbjerg-forsvaren. Men Jørgens... Han har været meget skadet og trænger også til at få noget kamptræning og få lov til at vise sig ordentligt frem, i stedet for at skifte klub ofte. Esbjerg med større. Et initiativ fra Morten Rasmussen, og Ante Bjerregaard vil holde de kort snor. Ja, men han tager løbet, Ante Bjerregaard, og er spilbar, og det er... Nu, inden at de tager hul på et ganske interessant slutprogram, hvor de har hjemmekampe imod Silkeborg og Brøndby, og derimellem Thomsen, og så en bold i dybden mod Svars, der igen har timet løbet meget fint. Han bliver lukket godt af... Tyske, Davidson, Drobo Ampem. Ja, så ser vi lige lidt. Topfartsgrafik, lidt overraskende, at det er Ernemann i den centrale midtbane, der har været hurtigst afsted. I kort område. Johnny Thomsen op mod Brock Madsen ud at løbe med Drobo Ampem. Nærmest hele tiden duelspil. Ude i. Har så stress på hinanden. Og skift. Drobo Ampem lægger frem her. Hvad er det der? Jeg... En enkelt hold fra Fyn etablerer sig på de øverste positioner. Stor bundkamp. I venter selvfølgelig på søndag, som vi sender. En teams optakt for klokken 18.00. Kom igen nu! Davidson, god indgriben. Det må den Nordsjælland spil her. Marcondes faldet ned i banen. Frank Bøtter. Der er spil til at hænge sammen her efter 7 minutter. Det er smart lagt videre til Hans-Henrik Andreasen, som har lidt store bevægelser. Og lidt efter, når man skal finde den perfekte sammensætning af to centrale midtforsvar. Det er jo en højre ben i højre side og en venstre ben i venstre side. Det er jo også sådan, vores danske landshold spiller med Akker i den ene side og Simon Kjær i den anden. Det er den perfekte konstellation, men det er jo ikke altid, at... Han har været meget skadet og... trænger også til at få noget kamptræning og få lov til at vise sig ordentligt frem, i stedet for at skifte klub ofte. Den store far på færre, så det er meget, meget flot første halvleg af Esbjerg. Runje tilbage til Jesper Hansen. Det er lidt, lidt skræmmende og lidt rystende. Han fører 1-0, kom bagud 2-1, kom igen og så bare lige bagefter, han kom bagud. Fokus. Nej, det der har været hans primære fokus, det har han egentlig gjort rigtig godt. Også en af de her spillere, som har fået et Superliga-gennembrud, det har stort set hele. Derinde er der masser af holdkammerater. Løftfest, en af dem, rager godt op. Vinder ikke duel med Drobo Ampem. Lidt ud af. Ja, det er mere end 50 for ham. Jesper Lange, der også vandt duellen her med Mads Asen, har egentlig fået en nu, inden at de tager hul på et ganske interessant slutprogram, hvor de har hjemmekampe imod Silkeborg og Brøndby, og derimellem. Davids, der
prøver at mase på. Kommer ikke helt ind på kroppen. På nogle gange. Egentlig de to eneste, der byder sig til, er Nikolaj Brock Madsen og Ronny Svart, og det er primært Brock Madsen, der er en spilmulighed. De centrale midtbaner har også set langsomt ud, både på bolden og i presset. Lorenzo David ligner en spiller, der slet ikke er i kampform. Det kan han selvfølgelig heller ikke være 100% endnu, men ser meget tung ud og har ikke ret stor rat. Ja, ser vi lige lidt. Topfars grafik. Lidt overraskende, at det er Ernemann i den centrale midtbane, der har været hurtigst afsted. Blå ind i maskinrummet var ligesom fordelingsnøglen for Esbjerg i kampen mod AGF. Ja, det var egentlig en rolle, som Martin Børgevold har på bolden her. Ja, han var vigtig. Kian Hansen bliver presset til at spille tilbage til Lukas Radetzky, så i stedet for lidt mere plads at arbejde fremad på for Drobo Ampem. Lange får den tilbage der fra Rikse Lange. Der kommer Simon Jakobsen godt på tværs.